Til slut, der synes jeg bare, munden bare snakkede. Præcis hvad man har lyst til at sige, kom ud af munden. Det er så dejligt. Man, vi skal slutte af det her. Jeg står med min kuldshaker, og så smager den fucking ingen gang af shaker. Hvad skal du have det sådan? Det er så helvede, mand. Det er helvede, mand. Det er mand, der var hårdt på, og den er rød, man ser der her. En gang med hele scenen, og så skal du lave en squat og røde på hovedet. Køb det. Du vil blive sur over det. Fordi jeg har bare det ved ikke, at jeg er en sexmonster eller noget med det. Det var folk, de kan vente og købe Call of Duty. Nu er det bare ud og skide nogle fucking små. Hold nu kæft, altså! Det så også bare tager sådan noget på bitch. Altså, bare lige. Så længe der er passion med den. Let's go! Jeg tænker mig at høre, hvad folk tager med fra i dag først. Hvad har I fået ud af i dag? Ja, men det jeg synes, der var super fedt, det var også, det ikke bare var sådan noget, altså at vi ikke skulle have op et tavle, og så var der 6 timers foredrag, netop, altså mere eller mindre alt, det var jo praksis, altså ud og prøve i øvelser. Præcis. Jamen, ja, det hele, altså den måde jeg byggede det op på og sådan noget, jeg synes jeg var helt fedt. Ellers ville 6 timer være lang tid, hvis det bare var, så skal I huske at gøre sådan her, så skal I gøre sådan her. Men netop det der med, at det bare var praksis, det synes jeg var super fedt. Super cool. Jamen, jeg kan godt lide det der med bare, at der kommer et ord ind i ens hoved, og så begynder man bare at snakke efter det ord, uden at man egentlig har forberedt noget. Jeg synes, det har været utroligt spændende, også bare den måde, I tænker på som mænd. Og så også bare har man haft en super sjov dag, hvor man har givet en gas hele dagen. Jeg blev så lidt øm i mine smilemuskler rent faktisk, så det har jeg med for i dag, plus historiefortælling. Ja, det har været en super fantastisk dag. Super sjov at prøve og lave en masse improvisationsøvelser. Og jeg tror, det er noget, man kan bruge meget, når man er ude og snakke med nye mennesker, man ikke kender, så man ikke fokuserer på at holde samtalen i gang, men bare lade det hele være op som en slidende. Jeg vil sige, det var super fantastisk, og K og Battery, de er super dygtige. Cool fyre. Hvis jeg havde penge til det, så ville jeg helt klart bare hoppe med på vognen med alt, de sagde og gøre.
Fordi det er, jeg vil sige til jer, det er en investering i fremtiden, en investering i noget, som I finder mere naturligt, end når du sidder der, og jeg fik simpelthen startet, sidder med et eller andet motivationsmål og mystery-bog, og du går ned i et eller andet hul af en masse rutiner og en masse ting, du gør, og det er til sidst ikke særlig sjovt at få fisse. Nu er jeg lidt grov, men sådan er det faktisk, når du, man får meget sådan ødelægningsangst, man får meget underlige verdensbillede. Og det jeg synes man gør her, det er stik mod, får et rigtig naturligt og behageligt verdensbillede. Jeg synes også det er virkelig fedt, eller sjovt at mærke hvor hurtigt ens hjerne tænker. Her til slut, i forhold til da jeg kom der, jeg havde sådan var forholdsvis træt. Jeg havde heldigvis en Red Bull med, som lige kunne give mig lidt støt. Men her til slut, der kører ens hjerne meget hurtigere og meget nemmere ved at sprede emnet ud. Det er ikke nogen, som bare sidder og siger, hvad synes du lyver mest? Du ved, ikke? Altså, det vil jeg sige, det er super nice forum at være i. Super dygtige lærere og generelt nogen, der gerne vil holde hånden over det, jeg kan op. Det vi tager med i dag, det er hyping. Hype? Ja, hype ting. Fordi de er super sympatiske, og de kommer, jeg ved ikke med dig, Martin, men jeg ved i hvert fald, han kommer fra det samme, som man selv er kommet fra, hvor man virkelig har følt sig som Ultra FC, eller hvis man har følt sig som en eller anden, hvad man nu har følt sig som. Jeg vil sige, det er super lærerigt, super god pris, og kunne ikke have gjort det. Jeg tror ikke, der er nogen i det danske community, der har gjort det bedre. Må jeg godt gøre det igen? Kom nu! Bare én gang til! Sidste gang! Men jeg synes helt sikkert, det er super, fordi det her er succes. Cut!